Når man kommer til vores sommerhus og gerne vil se fjernsyn, så skal man lige først tjekke, om strømmen er slået til. Det er den nu. Det kan man se hernede. At når den er rød, så er tv'et ikke tændt. Og hvis man gerne vil tænde tv'et, så tager man den store fjernbetjening først. Og så tænder man på den grønne knap, og når den så lyser på grøn, så viser det så, at tv'et er tændt. Og det Så første billede, det er det her. Så lægger man så den store fjernbetjening og tager den lille. Og for at komme ind og se tv'et, så skal du så trykke på den her menuknap. Og når man har trykket på den knap, så skulle det gerne komme op på tv'et. Det kan godt tage lidt tid. Så her skal man lige være tålmodig. Og ikke begynde at trykke på nye knapper. Så, nu kom den op, og når man så gerne vil ind på noget, så filmer vi lige her. Så har vi den her flade, som man ligesom kan styre tv'et med. Så når vi kører, så kører man ligesom bare den vej, man gerne vil. Så hvis vi for eksempel gerne vil ind og se Danmarks Radio, så finder man ikonet, hvor der står DR, og så giver man et lille tryk på den, og så siger den et lille klik, og så kan man så se, at du kommer ind på DR. Og hvis nu vi for eksempel gerne vil se hvis nu vi gerne vil se, så kører man ligesom bare rundt for at finde det, man gerne vil se. Og hvis vi gerne vil se Hammerslag for eksempel, så trykker man bare igen. Og så kommer du så ind, og så kan man ligesom køre rundt. I stedet for, at der på andre tv, så bruger man ligesom de her knapper for at komme rundt. Her der bruger du bare din finger til at køre rundt. Så her for eksempel, så vælger vi det her afsnit, og så klikker man bare lige en gang mere, og så kommer man så ind. Velkommen til Spentrup. Det er genialt. Altså, Tak. det er bare så...